amerikansk drageflyver gør klar til, eller undskyld, en paraglider gør klar til start her fra toppen. 350 meter over Alcudia. Det blæser lidt rigeligt, men må ikke han kommer ud. Der er i hvert fald en i luften i forvejen. Han er ved at være klar, kan jeg se. Han hopper og danser. Han tjekker lige sit udstyr og tjekker om linerne de er som de skal være. Ved hjælp af en kammerat. Så er han ved at være klar, så prøver han lige hvordan vinden er i forhold til skærmen. Prøver at få skærmen til at ligge perfekt, inden han taker off. Vi får så lige en slud om, hvordan starten skal gå, så der ikke er nogen problemer med det. Starten er ikke ret lang, den er kun 3 meter, han har løbet på, så den skal være helt perfekt. Så mærker han lige vinden, hvordan den er. Den må ikke være for kraftig. Den er faktisk lidt kraftig lige nu. Så han står lige og afventer. Så prøver han. Så er han ready. Take off. Take off. Yeehaw! Så kører det bare for ham, den gamle. Han stiger bare konstant. Sådan. Og lige op over ham, der ligger der en kammerat. Der. Så flyver han simpelthen ud over Alcudia, som jeg lige vil prøve at vise, ligger 350 meter nede. Jeg ved godt, man ikke må panorere sådan så meget, men nu gør jeg det alligevel. Der har vi Alcudia by dernede, hvor jeg bor. Jeg bor sådan et stykke til højre, til højre i billedet, efter den her lange indlandssø. Et eller andet sted der midt i billedet. Så er der endnu en frisk ung mand, der gør sig klar. Det er min bil dernede. Min bil nede til højre i billedet. Og så starter han simpelthen ud. Direkte ud over næsten lodret grund. Ud til venstre, ud over byen. Man kan se ind i baggrunden. Det er stadigvæk min bil. Nu lidt til venstre i billedet. Nu står jeg på en klippe sådan lidt ovenfor startstedet. Lige nu snakker de lidt om vinden, den er lidt kraftig. Og de snakker med dem i luften også. Der er 3 andre i luften i øjeblikket. Og lidt ind over Mallorca er der ved at bygge en kæmpe tordenby op, så den står det lige at snakke lidt om. Den er rimelig stor og kraftig, så det er spørgsmålet, om de tør tage op. Nu her, desværre måtte ham den anden opgive, fordi vinden den blev tog til. Så nu pakker de simpelthen hans skærm sammen. Også i kombination med den store tordenby. Så overvejede de det, og så besluttede de simpelthen, at det var for farligt. Så slut heroppe fra Alcudia paragliding sted. Mallorca 2009.